Aktivparken i Højen. Jeg vil her prøve at lave en lille gennemgang af, hvad vi forventer at få ud af en renovering og en udbygning af området omkring multihuset, som vi kalder Aktivparken. Set ovenfra er det så nyt med tennis, bordtennis og paddeltennis, som samt parkour og så en samling af de to parkeringspladser med den eksisterende tennisbane, som samles med streetområde til rulleskøjter og basketball. Det hele skulle gerne være med til at bygge hele lokalsamfundet sammen med de eksisterende institutioner som børnehaver og multihus og skole og de grønne fodboldbaner. Samtidig med skulle det også være med til at skabe et godt miljø for det nye område, som ligger i lokalplanen for Vejle Kommune, at man vil udbygge området syd for Højen. Og der er det jo et attraktivt at have et godt sportsmiljø og i det hele taget et godt opholdsmiljø i nærheden, så man kan samle den nye del af byen med den eksisterende befolkning. De mange trafiklinjer igennem området gør, at det bliver et trafikeret område og byens knudepunkt. Og det kommer dermed også til at samle de institutioner, som der er i området med hinanden. Og det gør det ved hjælp af sportsområder, opholdsområder og streetområder, hvor man kan dyrke sport og rulle på rulleskøjter og så også bare nyde at være sammen i et opholdsområde. Og det gøres både med nye områder som paddeltennis og streetområder, men også med det eksisterende multibane, petanque og andre aktiviteter. Det hele bygges sammen, så det giver et smukt område med træer og hyggeområder mange steder. Og det er både om det så er dagen eller det er om aftenen, så er der skabt hygge og miljø. Og miljøet om aftenen er skabt specielt ved hjælp af at belyse nogle træer nedefra, som gør, at man får et hyggeligt grundbelysning. Det hele set fra den eksisterende sportsplads og set fra børnehaven, et snit, og sammen med parkour er der også en løbebane, og det hele binder fitness sammen med ydre aktiviteter. Og det tror vi, det kan være et meget godt aktiv for en stærk voksende lokal samfund i Højen.